Vi er i gang med madplanen, og jeg har sat min yndlingsgryde over. Og så tager min yndlingsmad, det er kylling. Det er lårene. Det er helt vanvittigt pjatte med. Sådan der. Så står de der og hygger sig lidt, imens jeg giver dem lidt det gode kærlighed. Jeg får en lige lidt kaj her. Det kan jeg simpelthen, det er jeg bare nødt til at sige, det elsker jeg. Og det dufter rigtig godt. Og så en god gang olie. Nu giver det godt. Det er dejligt, og man skal huske, at mad er ikke nogen plage, det er så hyggeligt, som det overhovedet kan blive. Det kan vi godt lide. Det er dejligt. Ja, selv Patrick står og hoster. Det er skide godt. Så vi gør det her. At vi lige kører den her fantastiske gryde, vi lavede med linser og tomat. Den over der. Og hygger sig. Få en ekstra tomater her. Fået tomater. Og det var den her, hvor vi havde linser og tomater, vi bare kørte. Helt fantastisk. Så står det lige lidt og snorer lidt der. For lige låg på, det her er min yndlingsgryde, det var nødt til at sige. Den er jeg så pivhamrende vild med. Og så skal den jo have lidt at leve af dernede. Og jeg tænker jo, vi har gulerødderne. Så hvorfor ikke lige til dem her? Dem har vi skyllet rigtig godt. Mest af alt, fordi jeg magter sgu ikke, at jeg skal skrælle den i grøntsager. Sådan der. Og så mens det står og snorer, så er det jo det, jeg siger. Så laver man sin gulerødder og sine ting og sager. Og så smider man det i stille og roligt løbende. Det er sådan, jeg elsker bare at lave mad på den måde. Tingene er klar. Se der, så står det der, så tænker jeg også, så får den lige masser af gulerødder ned, ikke? Sådan. Så står det dernede og snorer. Og det snorer, det snorer, det snorer. Og så kan vi jo lige tage sådan en lille stykke savoykål der. Og så tænker jeg, vi tager den her. Sådan der. Og så hygger vi os lidt med det. For at snitte det. Nu ved jeg jo, at det der linse og tomat, det har rigtig god smag. Ikke? Så det jeg gerne vil her, det er at skabe lidt modspil til det. Og det gør jeg ved at give det lidt citron. Og så tager man lige låget af igen. Prøv at se, der er gryden taler til os konstant. Og det her, hvis det begynder at løbe tør, tænker jeg, så er det skal helst være sådan lidt tykt, ikke? Men så tilsætter bare lige lidt vand. Og nu ser der, det her, det er sgu da. Det bliver ikke ret meget lækre. Får lige lidt mere. Den her persille her, det plejer at se noget frisk ud end det her, men det er alle de her lys, vi kører på her i vores lille studie. Så kan det godt klaske lidt. Men det der, det skal vi have på toppen. Og så skal vi have lidt ekstra basilie. Igen kan jeg se det der med, at jeg får brugt tingene. Det er så vigtigt. Nu var det ikke længe, så er den færdig. Retten her skal cirka stå i 20 minutter og snore. Nu er den der. Oj, det er godt det her, mand. Jeg kan dufte, hvor godt det er. Det er pivfrækt det her. Det snorer, og det er, jeg bliver sådan helt, wow, hvor skal jeg gøre mig selv? Måske du lige skulle ændre om til kamera. Hej, jeg er her stadigvæk. Prøv at se der. Det her det er lige til at sutte ihjel. Hold kæft, det er godt. Hvorfor er du så vild med kylling? Jeg elsker bare kylling, fordi kylling det er sådan en ret, der gør, at jeg bliver glad. Det er fordi, at Anna og mig, siden vi har mødtes den første gang, hun var oppe og besøgte mig i Holstebro, der så vi isbjørnene, der dansede med Tommy Kenter. Og så spiste vi grillkylling og pomfritter i min vandseng. Og så aftalte vi, at hver søndag, hvis vi mødtes, så skulle vi altid have grillkylling og pomfritter. Og gurkslag, og det får lige siden. Så kylling kan noget for os. Så nogle gange så laver vi også sådan en kyllingret der. Det er sådan et inspireret af Anne. Har lavet sådan en marokkansk kyllingret, og den er jeg helt vild med. Så jeg elsker bare alt med kylling, for det minder mig lidt om min kone. Så det synes jeg er godt. Og så hygger vi med det. Og så tager man det her citronkål. Bare lige fået citron. Sådan. Og så lige op. Intermittel. Det ser sgu da meget godt ud. Gør det ikke det? Patrick kan lide, han har nikket ja. Og så lige lidt af det der udover. Altså, hvem fanden vil ikke blive forelsket, hvis man fik sådan en ret der? Og så lidt olivenolie. Lidt krydder og salt.
sæt den ind på bordet, og så bare spis. Elsk hinanden, elsk livet, og mest af alt, elsk smagen. Velbekomme.